Rubinsættet, som kronprinsesse Mary bærer, har gennemgået en restaurering og forandring, som er på en gang respektfuld og innovativ. I denne film får vi et kig bag kulisserne, når et af verdens smukkeste smykkesæt bliver nænsomt forandret af guldsmedene hos smykkefirmaet Marianne Dulong. Første del af restaureringsprocessen starter i februar 2010, hvor Marianne Dulong-værkstedet bliver stillet opgaven at tilpasse rubinsættets smykker til hendes kongelige højhed kronprinsessen. Tiaraen skal gøres mindre for at forbedre pasformen. Collier og øreringe skal kunne bruges i flere sammenhænge, og desuden skal sættet suppleres med en rubinring. Selve restaureringen af tiaraen starter med et omfattende eftersyn, hvor alle dele bliver renset og pudset. Herefter konstruerer guldsmedene et nyt stel til tiaraen, som er baseret på den tiara, som kronprinsesse Mary bar til sit bryllup. Før forandringen består tiaraen af 39 blade med diamanter, samt af klaser af rubiner, der har form som ribsgrene med modne bær. Med både blade og rubinbær i overskud fra tiaraen, findes der nu en mulighed for at tilføre nye smykker til rubinsættet. Og på Marianne Dulong-værkstedet tegner man 3 nye hårsmykker med hvert sit udtryk. Også det imponerende collier bliver skilt ad, nænsomt renset og samlet igen. Guldsmedene udtænker en ny mekanisme, således at yderkransen kan tages af. Nu kan collieret bruges i endnu flere sammenhænge. Ikke mindst fordi rosetvedhænget af rubiner kan hægtes af og på. Guldsmedene skaber desuden 2 nye vedhæng med store perler, således at collieret nu kan sættes sammen med andre af kronprinsessens perlesmykker. Forfatter Nina Hall har gennemgået rubinsættets historie gennem 200 år. Hun beskriver i bogen Eventyrlige rubiner, hvordan rubinerne har rejst over generationer, siden sættet blev til i forbindelse med Napoleons kroning i 1804. I datidens Paris var smykkesæt med de kostbarste ædelsten en selvfølgelig del af garderoben for hoffets fruer. Rubinsættet blev skabt til Désirée Bernadotte og fulgte med hende til Sverige, da hendes mand Jean-Baptiste Bernadotte blev kronprins og senere konge af Sverige og Norge. Siden fulgte det med dronning Ingrid til Danmark, hvor det nu bæres af kronprinsesse Mary. Rubinsættet er et smukt stykke verdenshistorie og en kendt og vigtig del af kongehusets smykkesamling. Og det er blevet håndteret med nænsomme hænder og behandlet med respekt, så dets sjæl er intakt. Nu er det blot at nyde synet af de verdensberømte rubiner og det imponerende smykkesæt.